Gunnar og Blæs er i godt humør, for de skal til en konkurrence på den glade viking, der hedder Drengene mod Pigerne. Men inden da skal der lige varmes op ude på gaden. Hver gang vi møder nogle piger på gaden, så laver vi en rundkreds rundt om dem. Og så står vi og luder til dem. Det var totalt griner. Men det var fandme synd for nogle af pigerne, de var ikke helt med på den. De fatter det sikkert alligevel ikke. Jeg tror ikke, de er danskere, halvdelen af dem. De så da rimelig skræmt ud.